Simon og Jeppe. Vi hedder Isabella og Sara. Jakob. Ja. Og hvilken gruppe kommer I fra? Musikgruppen. Vi er fra dansegruppen. Ja. PR-gruppen. Teknik. Det er så dig! Skuespillergruppen. Runners. Hvad laver I? Vi spiller musik. Laver I? Danser. Ja. Vi er lige ved at lave program, og vi har lavet plakater. Lys. Og lyd. Vi laver skuespil. Ikke noget lige nu. Hvordan synes I, at det forløb har været sådan indtil videre? Jeg synes, det er meget hyggeligt. Ja. Fint. Skideskægt. Fint nok. Det har været fint indtil videre. Fint. Sjovt. Indtil videre. Meget sjovt. Fint nok. Godt. Og hvordan synes I så, at samarbejdet mellem de 3 skoler er? Det er godt. Det er godt. Ja. Det er Rigtig hyggeligt. Ja. Især når man kender andre i forvejen også. Ja. Fint. Det er super. Det fungerer rigtig godt. Ja, Vi er jo begge det er to super fra godt. Råvang, og så er der mig. Så. Godt. Godt. Hvor mange stjerner vil I give det forløb? Altså indtil videre også. Ud af 5. Jeg vil sige... 4. Ja. Ja, det vil jeg også. Ud af 5. Ud af 5. 4-5 stykker. Ja. 4-5 stykker. Ud af 5. 3. Jeg vil give 3. Ja, det var også min tanke. Ud af 5. 1000. 3,5. Måske 4. Hvad? 5. Vi er begge to på. Ud af 5. 4. Tak. Forløb. Hvor mange kan vi give dem? 5. 5. Og jeg er en halv.